Jakob, vi vinder med en enkelt over Fans Vardos. Er det nok? Ja, det vil jo vise sig. Altså egentlig så havde jeg håbet på, at vi kunne få en større sejr. Vi ville jo gerne have haft en smule med i bagagen. Der er ingen tvivl om, at fra at være favoritter, så må vi nok sige, at de er gået hen og blevet en favoritter. Vi havde rigtig store problemer med at holde deres bagspillere i særdeleshed, og det giver os problemer i dag. Ja, prøv at fortælle lidt om, hvordan du oplever kampen. Jeg synes meget af det her, som egentlig har forberedt os rigtig meget på, det tryk, de tre bagspillere kommer med, det giver os rigtig store problemer. Specielt i kampens start er Tjasik nummer 2 fra venstre bak rigtig, rigtig hård ved os, og vi er heller ikke i nærheden af at løse det rent taktisk i forhold til at komme langt nok frem. Og det billede gentager sig egentlig sådan løbende igennem kampen. Der er perioder, hvor vi kommer til at dække bedre op, og jeg synes starten af anden halvleg, hvor vi egentlig sætter Rikke Skov sådan mere permanent frem til at klappe til en. Der lykkes vi rigtig fint, så ændrer de en lille smule i deres spilrytme, der er vi i foran med 4, og så kommer vi igen til at hænge bagefter. Ja, I kommer foran med 4. Hvad er det, der gør, at I ikke lige holder den afstand på det tidspunkt? Så brænder vi. Altså deres anden mål, hvor der står jo en rigtig, rigtig fin anden halvleg. Og der laver vi nogle satsede angrebsafslutninger, og så laver vi nogle dumme personlige fejl. Og det gør, at i stedet for sådan at være lige ved at lukke den, så kommer de egentlig fuldstændig tilbage i kampen, og sådan lige før de får overtaget, før vi så til sidst trækker fra igen.